Jeg starter med at embosse det her snifnuk. Kommer lidt det her sværte på. Prøv at sætte snifnuppet forholdsvis i midten. Så drysser jeg hvid embossingpulver på, eller hvidt. Sådan. Forsøger at få det overskydende tilbage i bøtten. Kan man lige børste det af, man ikke ønsker. Eventuelt tage en tør pensel, så lige få det sidste væk. Og så en varmepistol. Så skal vi lige være sikre på, at det er helt tørt og kølet af. Det er det. Så tager jeg min gelato, den her pinke farve, pensel, og dypper i det vand, jeg har herovre. Og så tager jeg farven direkte fra gelatoen og over på papiret. Så maler jeg bare. Så det embossede motiv, det laver resist på farven. Så. Nu lader det lige selvtørre lidt, og imens så kan jeg tegne streger rundt om her. Det gør jeg tit på både mine kort og mine layouts. Jeg synes, det er en god måde at få indrammet tingene på. Det skaber en kant, der holder sammen på det. Ellers synes det er godt, når man kan bare flyde ud, som om kortet bare flyder over kanten. Men det er jo en smagsag. Det er bare håndtegnet og løs, og de må meget gerne være skæve og ujævne. Jeg tager lige og river kanten. Selvfølgelig lige være lidt forsigtigt, at papiret er fugtigt, så det er lidt mere skrøbeligt at arbejde med. Så tager jeg lige min køkkenrulle og forsigtigt dupper af oven på motivet for at fjerne den farve, der sidder ovenpå. Hvis man gør det for hurtigt, så kan man også få taget for meget af den farve af, der er på papiret. Og så tørrer jeg lige lidt fugtigt endnu. Så kan jeg lige pynte kanten, så kommer jeg lidt stickers på. Nej, vent lige lidt. Tada! Kommer lige noget maling på først. Nu bruger jeg bare en dabber. Men ja, en eller anden form for hvid akrylmaling. Og så er det bare lidt på fingeren, og så kører jeg bare ind. Og meget gerne ujævnt, og meget nogle steder og lidt andre steder. Man får altså lidt på fingrene, sådan er det. Det er jo hele ideen. Så. Det er den sidste kant. Sådan. Jeg lægger det lige noget køkkenrød. Så. Og ovenpå akrylmalingen, langs kanten, kommer lige noget stickers.
Og igen stikker det nogle steder, ikke alle steder. Sådan. Så vil jeg gerne lige have lidt få splats lavet med den her gelato. Nu selvfølgelig afhængig af hvilket underlag du har. Men det her, det kan lige nemt tørre af igen. Ellers så kan du gøre det på din bakke eller en lille tallerken, et eller andet. Og så mixer jeg lige med vand. Så må man lige finde ud af, hvor meget der er lidt vand, der skal. Og så slår jeg på penslen. Og så kommer der små, meget farveintense splats. Så nu er der bare tilbage at pynte. Og jeg tænker et par stjerner kan komme på. Skal vi se. Det var den forkerte. Så tager vi den her. Og jeg bruger Glossy Accent til at lime med. Jeg synes, det limer rigtig godt, og det er nemt at lime små detaljer med, eller små pynteting på. Så. Bare lidt rundt omkring. Jeg arbejder meget i den gyldne trekant, ved det ikke det? Nu har jeg sat her, nu sætter jeg herover, og så ender jeg med at sætte herop. Så er der også lige 3 her. Og det er også meget mere at sørge for, at der ikke er 3, der sidder på linje, hvis I forstår, hvad jeg mener. Det er sådan lige at være bare en anelse for skudt, og samtidig sådan. Og man kan jo vælge at stoppe der, men der kan godt være lidt mere kontrast på. Så tegner jeg lige frihånd rundt om stjernerne, og jeg plejer gerne at give det 2 streger. Nu gælder det selvfølgelig om ikke at få lagt fingrene oven i kanten stadig på. Det gør jeg alligevel. Så. Det var kortet.